Hej med dig, og velkommen til denne dyb ro meditation. En dyb ro mega mindful body scan. Sæt dig eller læg dig, som du finder det mest behageligt, og luk så dine øjne og vend blikket indad. Lad dine arme ligge, som du synes er bedst. Med håndfladerne opad eller nedad. Hvad du synes er bedst. Ha' lidt afstand mellem fødderne. Og hvis du ligger, så lad fødderne falde afslappet ud til siderne. Bare gør dig det så behageligt som muligt. Og skulle du få behov for at bevæge dig undervejs, skifte stilling, så prøv at bevare opmærksomheden på kroppen. En helt bevidst opmærksomhed. Denne kropsscanning giver dig en mulighed for at være vågen, afslappet og opmærksom på en gang. At være til stede i din krop i et øjeblik, hvor alt andet kan passe sig selv. Der er ikke noget bestemt, du skal lige nu. Der er ikke et bestemt mål. Der er ikke en bestemt måde, du skal have det på. Der er heller ikke en speciel måde, som du vil få det på i løbet af meditationen. Det, som du oplever, er præcis, som det skal være. Der er ikke en rigtig og forkert måde at lave denne kropsscanning på. Det, du mærker, og den måde, du har det på, er præcis lige, som det skal være. Tillad dig selv at være med lige nøjagtig den oplevelse, du får fra øjeblik til øjeblik. Vær undersøgende, uden at være dømmende. Hvis du mærker noget, er det godt. Hvis du ikke mærker noget, er det også godt. Bare forsøg at være med selve sansningen af det, du mærker. Eller fraværet af det, du ikke mærker. Og vær undersøgende, så godt du kan. Bare et øjeblik. Prøv at lade være med at have et ønske om, hvad der skal ske. Eller om hvordan at du skal have det. Der er, hvad der er, og det er helt okay. Forsøg at give slip på kritiske tanker. Det er vores sinds natur at tænke tanker. At planlægge, vurdere, at tænke tilbage, og tænke frem. Så hvis du undervejs bliver taget af en tanke, og du opdager det, så kom stille og roligt tilbage til denne kropsscanning og din vejrtrækning. Når du observerer og undersøger, er du i fuld opmærksomhed. Når dine tanker vandrer væk, så registrer, at det sker, og vend tilbage til øvelsen igen. Du vil sikkert også mærke forskellige stemninger, sansninger og følelser undervejs. Bare lad det komme. Registrer dem. Accepter dem.
og fører så din opmærksomhed tilbage til kroppen. Så det eneste, du skal gøre lige nu, er at følge mine instruktioner og slappe så meget af, du kan, lige her, lige nu. Og bare være med det, du mærker fra øjeblik til øjeblik. Og hvis du mærker stærke følelser, sansninger eller andet i kroppen, prøv at lade det være velkommen og vend stille tilbage til min stemme og instruktionen. Ret nu din opmærksomhed på din krop som en helhed. Mærk din krop, der hvor den bliver støttet af underlaget. Hoved. Skuldrene. Ryggen. Armene. Hænderne. Ballerne. Lårene. Lægene. Hælene. Mærk kontakten mellem din krop og underlaget. Og mærk eventuelle sansninger her. Ret nu opmærksomheden mod din mave. Registrer bevægelsen i maven, der følger åndedrættet. Den hæver sig på en indånding. Og sænker sig på en udånding. Lad din opmærksomhed på bevægelsen være rolig og undersøgende. Skift nu opmærksomheden til tæerne på din venstre fod. Flyt opmærksomheden fra maven hele vejen ned gennem dit venstre lår. Gennem benet, ud gennem foden til dine tæer. Mærk alle tæerne, en for en. Hvad mærker du her? Måske en kulde? Eller en varme? Eller måske noget helt andet? Det er helt okay. Flyt stille din opmærksomhed hen langs med undersiden af din venstre fod. Følg vejen fra tæerne til hælen helt roligt og langsomt. Og have nu hele din opmærksomhed på din hæl, på din venstre fod. Mærk, at den hviler på gulvet. Hvad mærker du her? Måske mærker du noget. Måske gør du ikke.
Det er okay. Flyt nu opmærksomheden til oversiden af din venstre fod. Og din ankel. De store knogler inde i foden. Og mærk nu hele din venstre fod i et lige nu. Helt afslappet og helt rolig. Uden andet formål end bare at mærke. Så undersøg, hvad du mærker lige her. Flyt nu din opmærksomhed til din vejrtrækning. Og forestil dig, hvis du vil, at du på en indånding trækker vejret hele vejen ned til din venstre fod. Og på en udånding vandrer tilbage gennem benet, op gennem kroppen og ud gennem næsen. Flyt nu din opmærksomhed til dit venstre underben. Til skinnebenet foran. Og læg musklerne bagved. Til huden omkring dit underben. Hvad end du mærker her, så forsøg at acceptere det, som det er. Uden at ville lave om på det på nogen måde. Alt er præcis, som det skal være. Træk nu vejret ned i dit underben som før. På en indånding trækker du vejret helt ned gennem benet, ned til dit underben. Og på en udånding kan du bare slippe og slappe af, endnu mere afslappet. Mærk nu dit knæ på dit venstre ben. Forsiden af knæet. Og bagsiden af knæet. Prøv at fornem knæet hele vejen rundt. Også indeni hele dit knæ. Træk vejret ind i dette område nu. Og med din udånding kan du måske forestille dig, at du slipper eventuelle spændinger, forlader dig nu. Og efterlader dig helt afslappet og rolig. Lad nu din opmærksomhed flytte sig til dit venstre lår. Mærk låret hele vejen fra knæet op til hoften. Musklerne i låret foran, på siden og bagpå. Den store sene, der løber på ydersiden af låret. Bare registrer fornemmelser og sansninger her. Og skulle dine tanker tage dig væk herfra,
så bare kom helt stille og roligt tilbage til din vejrtrækning. Og til det at mærke, hvad der sker på dette sted i kroppen lige nu. Og hvis det sker, så er det helt naturligt og helt okay. Bare kom tilbage til øvelsen, så snart du opdager det. Stille og roligt. Du gør det godt. Tag nu en dyb indånding ind. Og på din udånding kan du nu flytte din opmærksomhed til tæerne på din højre fod. Flyt opmærksomheden hele vejen ned gennem dit højre lår, gennem højre ben. Ud gennem foden til dine tæer. Mærk alle tæerne en for en. Hvad mærker du her? Måske er de kolde. Måske er de varme. Måske mærker du noget helt andet. Det er helt okay. Flyt stille din opmærksomhed hen langs med undersiden af din højre fod. Følg vejen fra tæerne til hælen, helt roligt og langsomt. Og have nu hele din opmærksomhed på din hæl på din højre fod. Mærk, at den hviler på gulvet. Hvad mærker du her? Måske mærker du noget. Måske gør du ikke. Der er, hvad der er. Flyt nu opmærksomheden til oversiden af din højre fod. Og din ankel. De store knogler i foden. Og mærk nu hele din højre fod i ét lige nu. Helt afslappet og helt rolig. Uden andet formål end bare at mærke. Så undersøg, hvad du mærker lige her. Flyt nu din opmærksomhed til din vejrtrækning og forestil dig, hvis du vil. At du på en indånding trækker vejret hele vejen ned til din højre fod. Og på en udånding vandrer tilbage gennem benet og op gennem kroppen og ud gennem næsen. Flyt nu din opmærksomhed til dit højre underben, til skinnebenet foran og læg musklerne bagved. Til huden omkring dit underben. Hvad end du mærker her,
så forsøg at acceptere det, som det er. Uden at ville lave det om på nogen måde. Alt er præcis, som det skal være. Og træk nu vejret ned i dit underben som før. På en indånding trækker du vejret helt ned gennem benet, ned til dit underben. Og på en udånding kan du bare slippe og slappe af, endnu mere afslappet end før. Mærk nu dit knæ på dit højre ben. Forsiden af knæet og bagsiden af knæet. Prøv at fornem knæet hele vejen rundt. Også indeni hele dit knæ. Træk vejret ind i dette område. Og med din udånding kan du måske forestille dig, at du slipper eventuelle spændinger forsvinder nu. Og forlader dette område og efterlader dig helt afslappet og rolig lige nu. Mærk dit højre lår hele vejen fra knæet op til hoften. Musklerne i låret, foran, på siden og bagpå. Den store sene, der løber på ydersiden af låret. Bare registrer fornemmelser og sansninger her. Og igen, skulle dine tanker tage dig væk herfra, så kom stille og roligt tilbage til din vejrtrækning, når du opdager det. Og til at mærke, hvad der sker i kroppen lige nu. Og hvis det sker, så husk, at det er helt naturligt, og det er helt okay. Bare kom tilbage til øvelsen, så snart du opdager det. Stille og roligt. Du gør det rigtig godt. Tag nu en dyb indånding ind. Og flyt nænsomt din opmærksomhed til bækkenet. Mærk dit underliv. Din venstre hofte. Dit køn. Din højre hofte. Mærk også dine baller. Og igen mærk kontakten mellem baller og det underlag, der støtter her. Og bare registrer de fornemmelser og sansninger, der måtte være i dette område. Måske der dukker følelser op her. Og det er helt okay. Prøv at se, om du kan registrere dem. Forsøg at acceptere dem lige nu. Og lige her. Og med en kærlig venlighed, så bare kom tilbage til din krop. Og træk nu vejret ind. I hele dit underliv.
Og når du ånder ud, kan du slippe og slappe af. Roligt og afslappet. Lige nu. Flyt nu opmærksomheden til din lænd. Den nederste af ryggen. Musklerne her, der støtter dig og hjælper dig med at holde dig oprejst. Måske du her mærker en spænding eller en smerte. Eller måske er du afspændt og rolig. Hvad end du mærker, er det lige som det skal være lige nu. Bare have en opmærksomhed på, hvad der er lige nu. Træk vejret ind i området. Ud igen. Og slip. Ret nu opmærksomheden længere op ad ryggen, rygsøjlen og skulderbladene. Din venstre skulder. Og din højre skulder. Mærk denne del af kroppen. Og mærk, hvad der er af fornemmelser og sansninger her. Træk nu vejret ind i hele din ryg. Fra lænden op langs med rygsøjlen. Ud i skuldrene. Og på din udånding kan du bare slippe og slappe af i hele dette område. Ret nu opmærksomheden om på forsiden af kroppen. Til maven. Mærk din mave. Og mærk den stille bevægelse i maven. Der er nænsomt. Følger dit åndedræt. Ret opmærksomheden mod din navle. Mod siderne af din overkrop. Og flyt nu opmærksomheden til dit bryst og din brystkasse. Mærk bevægelsen i mellemgulvet, når du trækker vejret. Og mærk de små bevægelser i brystkassen, der følger dit åndedræt. Prøv at mærke dit hjerte. Mærk dit hjerteslag. Og vend også din opmærksomhed mod dine lunger, der med hver indånding og sammen med dit hjerte er livgivende, rolige og afslappede. Træk nu vejret ind dybt ned i dine lunger og ind i dit hjerte. Og med din udånding kan du slappe endnu mere af og være endnu mere rolig. Forlad nu dette område og
og flyt din opmærksomhed ud til fingrene på begge dine hænder. Lillefingeren. Ringfingeren. Langemand. Pegefingeren. Og tommeltotterne. Alle dine fingre på begge dine hænder. Mærk dine håndflader. Og hele hånden. Træk nu vejret ud. Helt ud i dine hænder. Og når du puster ud, kan du bare slippe og slappe af. Flyt så din opmærksomhed til dine underarme på begge dine arme. Forsiden og bagsiden. Dine albuer. Den venstre albue. Og den højre albue. Og længere op gennem dine overarme. Se om du kan mærke dine muskler foran og bagpå. På indersiden og ydersiden. Træk nu vejret ind i begge dine arme, og på en udånding kan du bare slippe og slappe af. Så godt du kan lige nu. Mærk nu dine skuldre på begge sider. Dine kravben. Og din hals. Mærk bagsiden af halsen og den del af ryggraden. Der er her. Mærk forsiden af halsen, struben. Dit luft- og spiserør. Mærk dine muskler på halsen. Og tag nu en dyb indånding ind i halsen. Og når du ånder ud, så slip alle de gener, du måtte have her i nakken og i halsen lige nu. Du kan bare forestille dig, at du slipper og slapper af. Slipper og slapper af. Flyt nu din opmærksomhed til din kæbe. I venstre side. Og i højre side. Og slip spændingerne her stille og roligt. Mærk nu din hage. Læber omkring din mund. Mærk munden. Tungen.
ganen. Bagsiden. Tænderne i overmunden. Og tænderne i undermunden. Mærk din næse. Næseborene. Der, hvor du trækker luften ind. Mærk ydersiden af din næse. Mærk dine kinder og kindben. Dine øjne. Øjenlåg. Øjenvipper. Og begge øjeæbler. Og mærk, om der her er spændinger. Hvis der er, så forestil dig, at du med en udånding slipper de spændinger, der eventuelt måtte være her. Flyt nu opmærksomheden til dine tændinger. På siden af dit hoved. I venstre side. Og i højre side. Flyt opmærksomheden til dine ører. Mærk dit venstre øre. Fornem det udvendigt og indvendigt. Mærk dit højre øre. Udvendigt og indvendigt. Mærk nu bagsiden af dit hoved. Mærk, hvordan det bliver båret af underlaget. Flyt opmærksomheden om foran til panden. Mærk, om der er spændinger her. Og mærk nu toppen af dit hoved. Issen og håret. Og træk nu vejret ind i hele ansigtet foran og bagved, ovenpå og indeni. Hele dit ansigt. Alle de små ansigtsmuskler. Træk nu vejret ind her og forestil dig, at alle muskler i hele dit ansigt slapper af. Nu endnu mere afslappet. Med dine vejrtrækninger ind. Og ud. Slipper og slapper endnu mere af. Mere roligt. Og mere afslappet. For hver indånding slapper du endnu mere af. Ha' nu opmærksomheden på hele din krop.
og træk nu vejret dybt ned i din mave og ud i hele din krop. Forestil dig, at luften løber fra toppen af dit hoved helt ned til spidsen af dine tæer. For herefter at løbe den anden vej fra spidsen af tæerne og op til toppen af dit hoved. Lad luften passere hele vejen ned gennem din krop og hele vejen tilbage. Dejlig, rolig og afslappet. Mærk hele din krop som en helhed. Mærk de steder, der kalder på mere opmærksomhed. Og træk vejret ind de steder og de områder, og mærk nu også den ro og stilhed, der er i din krop lige nu. Måske du har haft eller har forskellige følelser eller sansninger. Måske de er kommet gennem denne kropsscanning. Bare prøv at registrere dem og acceptere dem. Mærk dem, og forestil dig, at du trækker vejret ind de steder, som kalder på din opmærksomhed. Og ret nu en kærlig, venlig, taknemmelig tanke til dig selv. Tak, fordi du gav dig selv dette øjeblik i dit liv. Denne ro, som du tillod dig selv at have lige nu, vil gavne dig. Alt imens, at du bliver ved med at gøre noget godt for dig selv. Giv nu dig selv de næste 3 minutter til bare at være i din krop, uden at dømme. Uden at ville forandre. Uden andet end din egen tilstedeværelse i din krop. Når de 3 minutter er gået, kan du enten bare lade dig falde i søvn og sove en dyb og livgivende vigtig søvn. Eller du kan åbne dine øjne og træde ud i denne dag mere afslappet og mere rolig. Tak, fordi du lytter med.